Hey dudes, det er Kom Kane her, og det her er et af de farligste jobs, man kan have i hele verden. Det siger dem bag spillet selv i hvert fald. Jeg ved det ikke. Det er ikke et job, jeg tror, jeg kommer til at have. Men velkommen til Sip Graveyard Simulator, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst så fed som min er for min. Jeg håber, jeg har et federe hus end det der. Hvad? Det ligner noget for Call of Duty, det her. Det er min bil, det der, ikke også? Så vi bor her, og så skal vi ødelægge skib, vi skal hugge skib op. Hvad tror du, der sker med et skib, når folk er færdige med at sejle med det? Ja, nogle gange så synker det rigtigt. Men når det ikke synker, så bliver det sejlet herhen, og så skal vi lave det til money. Jeg ved ikke. Okay. Hey, det er body 1. Det der er det body 2. Han har hjelm på. Har jeg hjelm på? Det er min bil, ikke også der? 100 p. det er min bil. Okay, så find and destroy metal scrap. Så det første, vi er i gang med, det er en tutorial. Kan jeg enter? Ja. Ses, Brian! Skal jeg ud med at lave en formue her? Det første, vi skal, er, at vi skal gøre det her. Happy destroying. Okay. Happy destroying. Vi skal smadre den her. I'm gonna murder it, man. Hvordan smadrer den? Jeg er klar til at smadre den. Level 1. Kan vi... hammer. Så sker der noget! Gosh, den her keder mig også. Så den kan godt bruge lidt... Sådan der. Fed nummerplade. Okay, så man tager den her, og så... Ja. Nu skal du lige passe på dig, der står derovre, ikke også? Fordi den her, der kan du altså få i hovedet noget som helst. Sådan. Okay, og så får vi loot. E eller R. Kan vi også... Okay. Man kan E eller R. Så kan man kan samle den op på begge steder. Og så er der levels. Og så skal vi i gang med nogle kæmpe skib på et tidspunkt. Det her, det er bare en rusten lille pram. Og det her, det er Frederik. Jeg ved ikke engang, hvad... Not implemented in prologue. Okay, så han er åbenbart ikke implementeret. Han findes ikke. Godt, han findes ikke. I må ikke kigge på ham, fordi han eksisterer faktisk ikke i virkeligheden. Okay, sell materials in market. I'm gonna sell materials in market. Okay, jeg vil også gerne tjekke mit hus ud. Jeg går ud fra, at det derovre, det er mit hus. Det skal eddermame og opgraderes, mand. Hey, buddy. Jeg er tilbage igen. Hvad så? Vil du købe mit stof, eller? Okay, vi kan sælge vores stof her. Blablabla. Market rules. Okay, så priserne skifter hver dag, alt efter hvad folk vil have. Så vi har fundet noget kobber og noget rusten stål. Det vi får $32 for. $32. Inden vi gør noget, skal jeg lige tjekke mit hus ud, skal vi ikke? Open door. Der er nogen, der har kastet metal op ud over det her bord. Jeg har en computer, alt muligt. Ui, vi kan booke alt muligt. Available ships. Så kan man starte med sådan en lille båd, og til sidst så får du sådan en kæmpe båd. Så det man gør, er at man booker det, og så betaler jeg $1 om dagen for at have det. Og så skal jeg smadre det så meget, jeg kan det. Okay, det kan jeg godt se for mig. Der kan ikke være det. Det er min seng. Så vågner man klokken 8. Det skal vi ikke i dag. Okay. Det er næste step, ikke også? Næste step. Det virker lidt overkill at tage bilen derfra og derovre, men den tid, den sover, ikke også? Den tid. Nu skal vi først snakke med Frederik her, og så skal vi købe tools, så vi kan upgrade tools. Finish. No. I'm Danish. Så vi kan købe den her. Koster $30. En lockpick. Jeg føler lidt, at det her spil, der får ikke brug for en lockpick, fordi jeg har en kæmpe stor hammer. Så, men det finder vi ud af. Nu har vi fået en stav. Cut beams and parts. Watch out for very sharp blade. Det er fint. Det er own. Okay. Så hvad kan vi gøre nu? Spend points in skill tree. What the crap? Er det sådan en kæmpe MMO det her? Okay. Så vi kan blive bedre til hammeren. Der er alt muligt stort. Not implement pro. God damn it! Der er en hammer. Vi kan få mere hammer damage. Hammer speed. Tænker 10% hammer damage. 5% hammer speed er bedre, tror jeg ikke? Det gør jo. Hvor mange skill points har vi? Jeg har 2, mand. Skal vi også lige... Vi gør lige saven endnu skarpere. Ja, det tror jeg nok. Næste skridt er, at vi bestiller det her bord. Det vejer 4 ton. Ikke også? Det hedder fredag, og det er gammelt amerikansk skib. Det tager vi. Værsgo. Ikke cancel. Wait for the ship. Ved I, hvordan man venter på et skib her? Ude i savannen? Ude på pampassen her? Man sover. Det er det, man gør. Man sover bare. Så kommer vores lille båd. Det skal... Hvad? Hallo, bastard! Du sejler galt, jo! God start. Den er allerede sejlet galt. Jeg har købt en båd, og de er allerede smadret. Hvor er mit bil? Den er derovre. Slap af. Jeg elsker musikken. Den er bare sådan chill. Chill. Lidt country klassisk. Very nice. Men det matcher ikke rigtigt, at den her båd lige er stødt på grund her. Prøv at se derude. Det derude. Det er en rigtig skibskirkegård. Collect enough materials to build a workshop. Hvad skal jeg bruge materials for at bygge en workshop? Okay, så nu skal vi bare smadre hele den her. Det er min, den her. Jeg ejer den ikke, men jeg har den nu. Oh, what the crap! Unlock! Buy lockpicks, unlock! Jeg skal... Kom her! Jeg skal ikke bruge nogen lockpick for at åbne den her! Hvordan?
Den lyd kan jeg godt lide. What the crap? Okay, og kan jeg komme ind i båden også? Bare lockpick, Sherlock! Vi skal have en lockpick! Vi skal have... Lockpicken kommer til at blive det vigtigste værktøj, jo, mand! Okay, lad os lige starte. Vi tager saven. Hvordan... Okay, der kan man se, at der skal man bruge hammeren. Vi skal bare bruge en level 1 hammer her. Ah, ja. Ah, yes. Ses. Hvad så med den der? Okay. Get higher tier tool. Den er lavet aluminium. Det kan min hammer ikke smadre. What the holy smokes, man. Den her hammer kan da smadre det hele, kan den ikke? Se, det der. Det er en kasse, vi gælder. Okay, der er et stykke rusten stål i. Der er et stykke rusten stål i. Okay, tak, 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 kasse. Tusind tak, kasse. Det her, det er pap. Hvad får jeg ud af at smadre pap? Ingenting. Ingenting. Okay, fedt. Jeg går bare og smadrer alle de her papkasser og trækasser. Jeg håber, om der skulle være noget i en af dem, fordi der må der være en grund til, at jeg kan smadre de her. Der må der være noget i nogle af dem. Der er zero i noget af dem. Okay. Så nu smadrer vi den her kårerulle her også. Og så, ja, vi skal have den her låse lockpick. I want the lockpick, man. Men lige nu, der er jeg bare interesseret i at få fyldt mit inventory op. Jeg har fyldt 9 ud af 10 pladser. Man kan se her, vi har 9 ud af 10 pladser. Så ja, lige nu er vi at fylde mit adventure op, og skal vi kigge på flere skills bagefter. Så skal vi eddermame have sådan en låse lockpick ting. Det kan jeg godt love jer for. Okay, kan jeg smide stuff? Jeg kan smide alt stuff herinde i. Right mouse. Okay, så vi kan smide alt det her ind i bilen. Så der kan være noget i bilen og i mig. Så, eller i mig, slap af. Det er ikke så spændt. Alright, jeg tror vi har smadret så meget vi kan. Så nu stiller vi os i midten af det hele. Okay, jeg troede jeg kunne samle det hele op på en gang. Men man har sådan magnetisk. Kom her. Man er sådan en lille smule magnetisk, så jeg kan få alt det, der lige er i nærheden af mig. Sådan der. Okay, så vi har fået no more space and inventory. God damn it, man. Kan der have det hele? Okay. Så vi har fået en del levels. Vi er level 6 nu. Vi kan lige se progress. Vi levels... Oh, vi kan få endnu større... Vi kan få sådan en kæmpe båd til $400 om dagen nu. Stop af, spil. Der, okay, der er selvfølgelig level 10, men stadigvæk, det kan vi lige straks. Så vi kan op, superhit, torch mob, hvad vil vi gerne her? Lockpick, hvordan, jeg skal have den der lockpick, explosives, what, der kommer alt muligt fedt stuff jo. Available skill points 8, okay, og så vil vi gerne have nogle, vil vi gerne have noget mere backpack slot, bare, okay, den har vi nu. Car slot, den tror jeg også, vi skal have. Skal jeg købe alle dem her, eller? Hammer, der jeg skulle sige. Okay, vi køber dem alle sammen. Hammer speed. Yes, okay, vi skal have mere hammer. Hammeren bruger vi rigtig meget. Så nu har vi opgraderet til næste level i hammeren. Kan vi se det? Må jeg se min nye hammer? Den er fuldstændig magen til. Fedt. Men betyder det, at jeg kan smadre den her? Er det gæt? Okay, vi skal købe en federe hammer først. Så vi har unlocket en federe hammer nu. Vi skal stadig købe den. Okay, det giver mening. Hvad? Ligger der bare stof på jorden her, som jeg kan tage? Cast iron. I'm gonna take all this, man. Det er godt nok en andens. Men jeg har da aldrig gået i vejen for lige at stjæle noget stof, hvis det lå på jorden. Det er faktisk det, sådan nogle spil handler om. Prøv at se, hvor meget stof, der ligger rundt omkring. Folk efterlader bare værdifulde rådden jern rundt omkring. Det skal jeg da have, mand. Okay, så vi har Dennis og Brian her. Dennis og Brian, hvis I lige slapper af 2 sekunder. Jeg har alt muligt stof, men det er vi slet ikke noget. Jeg skal bygge den her nemlig. For sale. Hvordan? Enter. Den koster 400. Vi skal bruge rusten, stål og kover. Hvor mange penge har vi? Vi har én. Okay, så rusten, stål og kover, det skal vi ikke af med lige nu. Men alt det andet, det vil jeg godt få. Ikke rusten, stål og kover. Nej. Alt det der, det må du få. Okay, vi har rimelig meget stål. Det kan godt være, at han må godt få noget af det, så. Hvis vi bare gemmer 10 stål og 6 kover, så kan vi sælge resten til ham. Okay, 10 stål og 6 kover. Det har vi rigeligt af over i bilen nu. Så kan jeg tage dig. Så kan vi sælge alt det her gold. Prøv at se, hvor mange monetos vi laver nu, bare. Vi laver 440 monetos. Very nice. Så det er olien, vi laver med. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi laver flest penge på her. Umiddelbart, det er det der pap. Hvordan kan det være? What? Er det pappet, vi laver? Okay, han er glad for pap, ham der. Jeg tror, det er, fordi han er ved at bygge et kæmpestort fort ind i sit hus til sine børn eller sin katte eller sådan noget. Så han skal bruge rigtig meget pap lige for tiden, åbenbart. Men nu kan vi bygge en workshop. Og en workshop skal vi... Er det en... Kan vi ikke bygge en federe workshop? Okay, vi bygger den her workshop. Kan I se det? Whoopty. Så hvad? Vi kan sikkert smelte ting, ja. Vi kan smelte... Og lave nyt ting til varehus, så kan vi use a warehouse near first to store materials, upgrade. Yes. Altså nu kan vi formentlig smelte det her, tror jeg. Jeg ved ikke hvordan. Use. Så vi kan lave stål og kover. Kan vi lave til... Hvad? Kan vi lave til en anden stål? Og stål kan vi lave... Okay. Alright, I see.
Men så skal vi have det her først jo. Så hvis vi smider stål og kover derind. Har vi mere i bilen? Vi har mere i bilen. Det her, vi har ikke mere i bilen. Det har vi ikke, nej. Og så skal den være på 1000 grader. Og så den her. 1000 grader. Og hvordan? Hit it, man. Det er den der. Det er den der. Start melting. Progress. There's a lot to unlock. Orders. Men gør den, har den gjort det? Har den allerede... Men hvor kommer det ud hen? Det kommer ud dernede. Hvad skal vi med det? Vil du købe det her stål? Hvad er det her stål? Det er mega fedt. Og se, det er epic, det her stål. 120! Det beholder jeg med min stål selv, det er helt sikkert. Så hvad skal du have for en level 2 hammer? Det var... Haxia level... Hvad? Jeg vil gerne have en level 2 hammer. Hvordan får jeg det? Lockpick? 2... Okay. Okay, vi kører lockpicken. Vi kører lockpicken. Unlock. Finish. No. Hvordan får jeg den? Shop upgrade. Jeg vil have den federe hammer. Hvordan får jeg den? God damn it. Okay, så nu burde vi kunne unlock denne her. Fordi... Åh nej. Hvordan? Okay, move mouse to rotate. Hold space to rotate the lock. Okay, det er tæt på. Okay, det er også tæt på. Jeg føler, vi er ved at være der. Så der er mod fedt stuff herinde, mand. Jeg mener, der er ravl til herinde, men der er flere ting, vi kan unlock. Fedt, mand. Jeg smadrer det hele. De første ting, vi kan bruge saven til. Hvad skete der så? Har vi gjort det, eller? Vi skal save mere. Okay, fint nok. Så saver vi bare mere. Ej. Yes. Save. Okay, så vi skal bare save helt vildt meget nu. I love it. Okay, så med saven gælder det om at få så store stykker som muligt. Så hvis vi tager den her for eksempel. Hvis vi saver så langt ud vi kan her. Og så går vi hele vejen herind. Og så langt ud vi kan her. Så burde vi kunne få max 4 stykker. 4. Max 4 stykker, ikke også? Falder ned. Og så fik vi 3, og den ene forsvandt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er i tvivl, ikke også? Men vi kan unlock alle de her skabe. Der kommer sikkert til at være alt muligt fedt derinde, mand. Prøv at se her. There we go. Der er alcohols. Den her. Der kommer til at være noget. Den kan slet ikke. Nej! Den gik i stykker. Okay, hvad har vi der? Hvad er det? Der var støt i! Vi har fået sølv. Okay, den her skulle man ikke engang gøre noget med. Der er aluminium der. Unlock the thing. Næsten. Very nice. Altså forståeligt. Okay. Det er ved at blive nat nu. Jeg vil ønske, jeg kunne få det her. Der var mit kover jo! Er mit kover bare faldet gennem båd? Væggen? Hvad er det? Det har jeg godt forstået, den her båd er på vej. Den er ved at synke, den her båd af sig selv, mand. There we go. Så er vi i kaptajnens hus. Der kommer til at være med. Ui. Okay, er der noget af det her, jeg kan smadre? Jeg føler, at det her også burde have en værdi, men... Den her. Unlock ability to open master... Okay, hvad er det? Master lock. Skal vi hele vejen derop, mand? Okay, får vi... Vennene. Den skal vi have. Plus 2 lockpicks. Jeg skal have mega mange flere lockpick slots. Det er 100 pay. Vi kan bare gerne op og have den her. Vi er ligeglade med det her. Not enough skill points. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Men vi kan åbne... Den her. Ja. Vi har en lockpick tilbage. Hvis den smadrer, ikke også? Okay, inden vi gør noget, så lad os lige tage den rigtig gode hop. Den her. Okay, vi skal tage den her, mand. Men den der. Den er intermediate. Oj! Så fik vi kemikalier. Okay. Vi fik kemikalier, ikke også? Ej, det er tid til at sige, at vi er færdige med den her. Næste båd. Er jeg sure? Yes, I am totally sure. Available ships. Den koster $1 som dagen, den der. Den er godt til $200 som dagen. Vi tager den her. Og så er der alt det her, der kan være i den. Men målet med denne her er... Vi skal op i levelsen, så vi kan få de federe ting på den. Så nu sover vi lige. Fordi hvis ikke vi kan stige level, så vi skal opgradere vores workshop, så vi kan få federe tools. Der kommer min båd. De er rigtig dårlige til at... Altså, de sejler den konstant op på land. Er det meningen? Men dagen gryer. Lad os komme ned og tjekke vores nyeste offer ud. Hvem har fjernet den anden båd? Hvor er den her nu? Den er bare gone, men jeg kan godt lide, at bådene bare bliver større og til større. Og jeg kan godt se, når man får ziplines og sådan noget, så kommer de sidste båder så til at være huge, ginormous. Det var faktisk her, de optog Pirates of the Caribbean. Kan I se det? Kan jeg se det? Der er en olietank her, så den kan vi ikke smadre nu, vel? Der er mange ting, vi ikke kan smadre her. Okay, så første skridt skal være, at vi får de ting, vi skal bruge, sådan, så vi kan opgradere. Hvad er det her? Electric box. Der skal vi bruge en flammekaster, eller? Okay, let's go. Alright, vi har
følge bilen, vi har følt mig. Så nu tager vi tilbage selv, og så forhåbentlig kan vi opgradere vores workshop, så vi kan få federe tools, for det er der, hvor vores store problem ligger lige. Der er rigtig meget den her båd, vi ikke kan få endnu, fordi vi skal have bedre tools. Men først og fremmest skal vi lige over forbi Dennis herovre, fordi han var helt vild efter noget kår, og jeg lovede ham, at han var få K8. Ui. Hallo, ladies. Ja, okay. Du, okay. No contest, man. Jeg har min egen båd. $400 en dag. Jeg er godt nok ved at smadre den, men hvis det skulle være noget, så har jeg min egen båd. Hvad? Det er en flot kjole, det der. Det var bare at sige. Den sidder rigtig godt på dig. Okay, så ham her vil gerne have 8 kårer. Finish. Very nice. Jeg har fået en level for 8 kårer. Skal du have, er der mere, du vil have egentlig? Nej, this person does not have any orders. Skal der bare ikke have noget? Undskyld mig. I så godt, det ikke var mig, ikke også? Det der. I så godt, det ikke var mig, ikke også? Er du okay? Kan vi hjælpe dig? Kan vi hjælpe dig på nogen måde? Han lytter til Moder Jord. Moder Jord fortæller ham, at... Nå, okay, han er færdig nu. Jeg er lidt i tvivl om, han ligger og sover, eller er det en fejl i spillet, det her? Jeg tror, han ligger og sover. Okay! Ja, det er fint nok. Fint nok. Det skal jeg overhovedet ikke blande mig i, altså. Men altså, hjemme igen, så kan vi tage det, vi lavede før. Det skal vi faktisk bruge lidt tilfældigt. Tager vi dem her. Vi skal bruge noget kover også, så lad os lige... Der kommer til at være noget inventory management her. Det kan jeg godt love jer for. Sådan der. Giv mig dem der, giv mig dem der. Okay, så med det, vi har nu, der tror jeg, vi kan opgradere vores shop. Kan vi det? New unlocks new tool, koster 650. Vi har rusten stål, vi har kover, vi har det der stål. Let's go. Upgrade the thing. Opgraderede jeg din butik? Jeg opgraderede hans butik. Det virker som noget, du skal betale mig for. Okay, men der kommer alt muligt fedt stof nu. Vi skal have en tier 2 hammer. Vi skal have en flammekaster. Angle grinder. Den venter vi lidt med nu. Men næste skridt er simpelthen... Okay. Så jeg troede, jeg skulle opgradere denne her jo. Goddammit, lad os lige prøve at se. Hvis jeg gerne... Jeg kan lave sådan en, den koster 27, den her. Okay, så jeg får mere ud af at lave tingene og smelte dem ned, end jeg... Okay. Så vi skal helt klart smelte tingene ned. Det giver mening. Og okay, alt det her, det er 1000 grader. 1000 grader. Let's go. Do the thing. Så... Øj! Jo. Det kan vi godt lide, det der. Det kan vi rigtig godt lide. Så smider vi mere rusten stål af... Værsgo. Og så tager vi dem her. Cast iron. Nej. There we go. Cast iron. Den skal have 1500 grader, så bliver den til cast steel. Ved ikke, hvad det skal bruges til nu. Wrong combination. Det skal give dig wrong combination. Vi skal bruge stål. Det er ikke nok med rusten stål, eller hvad? Fedt, mand. Okay. Men det vi også kan lave, er, at vi kan lave olie til benzin. Hvad? Kan den bare lave det der til benzin? Med 1500 grader? 500 grader? Let's go. Two less materials. Jamen, hvad skal jeg gøre, altså? Sådan der. Sådan. Så er der tre der. Det skulle gerne give. Benz. Hvad fik jeg der? Junk? Jeg skal da ikke have junk. Ligner en, der samler på junk, eller? Jeg ved bare, at vi skal bare sælge hele gøjmøjet. Bum. Hvor mange penge har vi nu? Vi har 1300 et eller andet. Okay, det er tæt på at være nok, tror jeg. Vi sælger også den her. Jeg sælger det hele lige nu. Har jeg noget af den? Ja, okay. Vi sælger hele gøjmøjet, og så kører vi new tools. For all the monies. 27 penge. Værsgo. Okay. Hvad kan vi få her? Vi skal have en federe hammer. Det tror jeg nok. Bum. Vi skal have en blowtorch. Det tror jeg nok. Det har vi lige præcis penge til. Så kan vi brænde ting nu. If you like a lot of burning, you'll create one if you buy more than the tools. Så vi også bruge benzin til tool. Hvor får jeg mere benzin hen? Det er fint nok. Okay, nu. Undskyld mig, bil. Nu har vi alt det, vi skal bruge for at gøre den her båd færdig. Det tror jeg nok i hvert fald. Ja. Først og fremmest, level 2 hammer. Kan I se det? Det her, det er et stykke level 2 hammers. Åh ja. Det får vi så aluminium og stål ud af nu. Very nice. Så kan vi smadre det her også. Okay, så nu får vi alt det stål, vi skal bruge. Godt nok solgt alt andet, vi ikke skulle bruge, men okay. Det er fint nok. Det er fint, det her, mand. Og så kunne vi få de her af, kunne vi ikke? Sådan der. Hvordan fungerer det her? Okay, så man tager de her. Jeg skal gøre det rigtigt. Jeg er nødt til at svejse igennem den. Okay, det er genialt. Det er genialt. Så dem her, dem tager vi sådan her. Hernede også. Let's go. Jeg elsker det. Okay, vi skal have en større flammekasse. Det kan godt sige med det samme.
Det her, det er mit yndlingstool. Større flammekaster, det må vi få. Åh, ja. Ej, vi er tilbage igen. Og den her gang har vi lockpicks med ad libitum, og vi er klar til at udfordre skibet. For jeg går ud fra, at der kommer til at være nogle fede ting, vi kan låse op rundt omkring. Den her for eksempel, der var lige olie i den. Okay, fint nok. Der var olie i den. Crate. Ja, der er de her, vi kan åbne. Men et eller andet sted her, ikke også? Så er der noget fedt, vi kan åbne, tror jeg ikke. Herinde. Herinde. Not so much herinde. Der kommer til at være noget fedt ovenpå, ikke også? Door beginner. Så er vi allerede i gang. Er vi allerede i gang? Kan jeg se det? Så er vi inde. Ui. Intermediate chest. Det er okay, okay, vi starter den her. Nej! Crap, mand. Okay, hvad er det? Silver scrap. Skal ikke noget silver crap, mand. Okay, okay. Hæ? Nej, nej, nej. There we go. Og hvad har vi der? Kronium. Ingen idé om, hvad kronium er. Men fedt, mand. Okay, okay. Der er en dør mere her. Vi behøver nok ikke åbne begge dør, skal vi se, kom kin. Der var den. Der var den master. Den tror jeg ikke, vi kan nu. Lad os prøve at se. Hvad mangler vi for master? Åh, jeg har brugt alle mine points på alt muligt gøjl, jo. Jeg skal have. Og vi mangler kun én. Okay, ét skill point. Så kan vi lave masteren. Det kommer vi til at skulle have i mellemtiden. Så ved I, hvad der skal ske. Vi skal bare smadre stof nu. Yeah! Ej, den gode nyhed er nu, at vi har unlocket Master Locks. Den dårlige nyhed er, eftersom jeg fjernede de her kasser før, så kan jeg ikke komme derop igen. Så ja, hvis vi får en zipline, så kan vi måske... Men vi kan ikke komme derop. Jeg havde glædet mig til at åbne den. Se, hvad der var i sneen. Men det kan vi så ikke, vel? Det kan vi så ikke. Så det er jo bare fantastisk, ikke også? Så kan jeg ikke føle lidt, at vi er færdige med den her båd nu. Jeg vil rigtig gerne åbne masteren. Men det kan vi så bare ikke, vel? Til gengæld har vi tonsvis af stof, vi skal smelte, og vi skal sælge nu. Og nu sælger vi bare hele gøjmeret. Jeg er spændt på, hvad vi kommer til at ende med på bundlinjen her, fordi vi har noget, vi rigtig, rigtig, rigtig gerne vil købe. Så er alt gøjmeret solgt. Hvor mange penge har vi? Næsten 3.000. Okay, okay, okay. Fordi næste skridt er nemlig, vi går herind, så siger vi farvel. Vi siger farvel til den her. Yes, det kan vi der. Og så kan vi købe den her. Vi kan købe et kæmpe stort skib. Den koster 400 om dagen. Den hedder Flammen. Og den er kæmpe stor. Vi tager den. Vi tager den. Den vejer 35 ton. 35 ton, tror jeg, den tager vi. Book the thing. Done. Very nice. Jeg tror, at det her er den sidste båd, der er i prologen. Men det fulde spil er sådan set ude, så hvis vi ville det, så kan vi godt spille det. Lad os lige se vores nye båd, hva'? Der er altså bare fuld smadret på ind i stranden der. Der kommer til at være rigtig meget stof på den der båd til os, tror jeg ikke. Men vi slutter første episode af Ship Graveyard Simulator lige her. Kunne du godt lide videoen, smid den et kæmpe like nedenunder. Og inden du går, så vil jeg så sætte pris på, hvis du lige smadrer den der subscribe-knap lige nedenunder. Så bliver jeg så glad. Om ikke andet, så håber jeg bare, at vi ses i næste video.